Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag der skal vi lave svingarmen om til en, der er 10 plus længere. Bagtændhjulet skal skiftes ud til et, der er mindre, og så nye kæde. Så lad os komme i gang. Lige nu er jeg i gang med at få de der mange. Jeg har lige fået den af, som der sidder der. Så det er bare fortsæt. Så skal vi til at have juledag. Så har jeg fået sat dækket og nyt bagtændhjul på, og så skal vi have en helt ny blå kæde på. Det bliver bare lækkert. Så lad os komme i gang med at få justeret det hele. Så nu skal vi have firetaksolie, eller motorolie til firetaksmotor. Så fik vi gjort det, og så skal vi bare lukke det til. Det var perfekt. Så skal vi måske bare prøve at se, om vi kan få den startet, og det skal jeg nok filme. Men det var nok knallerprojektet for nu. Vi fik sat længere svingarm på bagtændhjul, ny kæde, og så fik vi skiftet motorolie, så det hele er nyt, og det spiller. Sammen med den nye karburator, som jeg fik sat på for et par videoer siden i hvert fald. Så nu burde det hele meget gerne spille, og jeg synes, det er virkelig godt, at baghjulet er lige 10-12 meter længere. Og så vil det få et nyt bagtændhjul og blå kæde i forhold til det gamle kæde. Det er længere forkortet svingarm. Så det er fedt.
I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab. 12 o'clock and I'm fucked up. Damn, I'm smashed. I got a fine woman and fine tricks, and I'm trying to make this shit last. It's Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Undoubtedly spending much more than my salary. Hoppers me hourly. Fuck it, this liquor empowers me. I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on. Hold kæft, den kører vildt, mand. Det er fandme helt sindssygt. Skal vi lige se min reaktion på, hvad jeg tror, den kom op på af fart. Lad os se. 93, og det var engang fuld gas. Fuck, man. Fuck, det er sygt. Så blev jeg færdig med monkeyen, og det med at få den nye svingarm på, og bagtændhjul, og ny kæde. Jeg synes, resultatet er blevet virkelig godt. Jeg synes, det ser virkelig fedt ud. Og den der svingarm, der gør den lige baghjul lidt længere ude, det ser fucking fedt ud, synes jeg. Så det, jeg synes, det er virkelig godt. Tak fordi I så med på den her lille renoveringsvideo med monkeyen. Hvis I kunne lide den, så giv den et like, det vil jeg sætte utrolig stor pris på. Yeah. Og så subscribe gerne for mere sådan noget her og nogle andre knallervideoer. Det begynder at blive virkelig godt vejr, så det er jo super skønt. Så kan man endelig komme ud og få kørt noget knallert og lave nogle fede knallerprojekter. Så ja, jeg har ikke mere at sige end tusind tak fordi I så med. Og ses bare i min næste video. Hej. Thank God, little homie, it's Friday.